Det her er en optagelse fra en amerikansk drone. Og det her er en af to russiske SU-27, som flere gange har prøvet at smide brændstof på dronen og angiveligt støder ind i den og får den til at styrte. Optagelsen er fra Sortehavet ud for Krimhaløen. USA patruljerer hyppigt området med droner, men det her er klart en af de mere actionprægede ture. Området, som dronen fløj i, er internationalt luftrum, og derfor har USA som udgangspunkt al ret til at flyve deres drone her. Men sådan ser Rusland ikke helt på det. I starten benægtede Rusland, at der overhovedet var sket noget, men efter videoen udkom, så har de altså ændret mening. For ifølge dem, så har luftrummet været lukket siden krigen i Ukraine begyndte, og de mener derfor, at dronen ikke har haft ret til at flyve der. Og med hensyn til styrtet siger de også, at selvom flyene tydeligvis fløj tæt på dronen, så kom de aldrig i kontakt med den. De mener i stedet, at dronen selv blev beskadiget efter en skarp manøvre. Men selvom Rusland til start afviste, at der overhovedet var sket noget, så har de altså nu givet medaljer til de to piloter, som måske ikke var skyld i, at den her drone den styrtede ned.